og velkommen til ben- og balledag hos Velvære Fitness. Den øvelse, vi skal tage i dag, det er en, der hedder lunges, som vi også laver i siestetiden. Og her får du 2 varianter, du kan lave det med, hvor du kører en normal lunge, og hvor du laver et knæløft. Det vigtigste er, at du altid retter dig op, spænder godt i maven, og resten, det viser vi dig nu. God fornøjelse.